dag vil jeg vise jer et begynderkorttrik. Selvfølgelig skal jeg lige starte med at blande kortene. Hvad? Jeg er ikke så god til at blande kort. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Husk at filme, hvor jeg ligger det. Du skal bare filme, så du kan se det hele. 13. Og Joker er ikke med. Det har jeg ikke sagt tidligere, men jeg siger det nu. De ligger derovre omkring på bordet. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Oh. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Pokkers. 9, 10, 11, 12, 13. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 10, 11, 12, 13. Nej, den ligger... så mangler lidt plads. Jeg ved godt, det ser lidt tjusk ud, så ligger den der. 13. Den ligger bare her, jeg gider ikke mere. Okay, så det kort skal jeg beholde. Så mor, du vælger... vi tager bare 3 til 5. De bunker. Den man laver korttræk med, beder man bare om at gøre. Vælge 3 forskellige bunker. Men kamerapersonen og den der filmer sådan, skal ikke gøre det. Så vinder jeg 2. Bunker. Og 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Det er en 2'er, der ligger her. Og slut.